Velkommen til Zippo-Lighter.dk. Jeg vil her vise jer, hvordan man skifter en sten på en Zippo-Lighter. Og til det skal jeg bruge selvfølgelig en Zippo-Lighter og en skruetrækker samt en pakke med sten. Du tager indmaden ud af Zippo-Lighteren, og her i bunden sidder der en skrue, som løsnes. Og herved frigøres fjederen. Det er en god idé nu falder den hele sten ud her i mit tilfælde, men lige banke den i bordet, sådan så at eventuelle rester af små stenrester kan komme ud. Og normalt omstændigheder så tager du din sten ud her og får den ud denne vej. Jeg putter så mine nye sten i her og sætter fjederen på. Spænder lidt her og spænder efter med skruetrækkeren og sætter lighteren på plads, og bemærk at den lille dimsedut her skal sidde mod låget, og så skulle den gerne virke der, sådan her ser. Held og lykke med din Zippo-Lighter.